kage. Et stykke i munden, og drømmer man tilbage til fordumstid, da vi var små. Eller fremtidens mål, og hvordan det også vil gå. Toppen af kagen ligger godt i munden, men fuld af fedt og er ikke særlig sund. Kokosfrugten er noget, der lokker, men bliv ikke slidet af de faggentids med tungt sukker. En svampet masse gør den fyldige bund, hvorpå den lækre kokostoppen hviler tung. Den klægekonsistens giver klistrede fingre, men drømmekagen er altid en sikker vinder. Hvorfor hedder det mon drømmekage? Et stykke i munden, og drømmer man tilbage til fordumstid, da vi var små. Eller fremtidens mål, og hvordan det også vil gå. Din fremtid står klart, den allerførste bid. Som en backpacker rejser gennem rum og tid. Alle dine mål virker pludselig klare. Ingen usikkerhed og ingen mulige fare. Rumkaptajn på et skib i galaksen, eller skolelærer på gymnasiet i Sachsen. Et job i en bar på Mauritius. En Malibu i hånden, sol og smag af kokos. Hvorfor hedder det mon drømmekage? Et stykke i munden, og drømmer man tilbage til fordumstid, da vi alle var små. Eller fremtidens mål, og hvordan det også vil gå. Den næste bid vækker pludselig minder, sender tanker til familien og andre du kender. Til barndommens ubekymrede sind med planer om slik, når du med mor købte ind til fødselsdagsfest for din folkeskoleklasse. Lavede sammen fællesskabets masse, skattejagt og hindbærbrus og flødeboller, der var med eller uden kokos. Hvorfor hedder det mon drømmekage? Et stykke i munden, og drømmer man tilbage til fordumstid, da vi alle var små. Eller fremtidens mål, og hvordan det også vil gå. Den næste bid vækker pludselig minder, sender tanker til familien og andre du kender. Til barndommens ubekymrede sind med planer om slik, når du med mor købte ind til fødselsdagsfest for din folkeskoleklasse. Lavede sammen fællesskabets masse, skattejagt og hindbærbrus og flødeboller, der var med eller uden kokos. Hvorfor hedder det mon drømmekage? Et stykke i munden, og drømmer man tilbage